Hej og velkommen tilbage. I dag har jeg en opdateret hårplejerutine at dele med jer, og der var en af mine abonnenter, som skrev, at det var 9 måneder siden, jeg sidst havde lavet en, så jeg tænkte, det var nok en meget god idé lige at opdatere sammen med min hudplejerutine og så videre. Der er ikke sket så forfærdeligt meget i forhold til, hvilke slags produkter jeg bruger. Jeg vil bare gennemgå nogle af mine favoritter med jer, og inden vi går i gang, så tænkte jeg, at jeg lige vil fortælle lidt om mit hår. Som I kan se, er mine hårrød og mørke. Jeg er ikke sorthåret, jeg er ikke brunette, jeg er mørkblond. Det ser af en eller anden grund lidt mørkere ud på kamera, men i virkeligheden så det bare en mørkblond farve, og jeg synes, den er røvkedelig, så jeg får farvet mit hår lyst. Jeg får ikke bladret mit hår, det synes jeg er en lille smule gammeldags. Jeg kan bedst lide at få det farvet, fordi det er mindre skadeligt for håret. Jeg har naturlige krøller, jeg får mange spørgsmål om mine krøller er naturlige, og det er de. Det er sådan her, de ser ud. I dag har jeg ikke stylet dem eller noget, jeg har selvfølgelig brugt et par produkter for at fremhæve dem, fønser mit hår osv., men det her, det er pretty much sådan, som mine krøller ser ud. Mit hår er mellemlangt, det går til lidt under mine armhuler, et godt stykke under mine armhuler faktisk, og så har jeg stadig nogle lag. For en gang jeg havde en frisyr, det har jeg ikke rigtig mere. Jeg har en lille smule kortere klip her foran for ligesom at indramme ansigtet, og så har jeg nogle irriterende glatte tørt hår her, som får mit hår til at se rimelig tørt ud i spidserne, fordi de simpelthen vokser hurtigere, fordi de jo ikke vokser i krøller. En krøllet hårtype er som regel rimelig tør, så jeg bruger alle de produkter, jeg overhovedet kan for at give mit hår noget fugt, og desuden så farver jeg håret, og det skader det også en lille smule. Overordnet er mit hår sundt. Jeg har ikke problemer med spaltede spidser, hår der knækker eller noget som helst, men min hårtype er tør, og krøller elsker produkter. De produkter, jeg kommer til at gennemgå i dag, er både til krøller, men du kan også sagtens bruge dem, hvis du er blondine eller bare har problemer med meget, meget tørt hår. Så jeg kommer med en hel del forskellige anbefalinger. Jeg bruger altså ikke kun produkter til krøllet hår. Det første, jeg gør, er selvfølgelig at vaske mit hår, og til det bruger jeg som regel en shampoo, som ikke skummer forfærdelig meget, fordi jeg synes, det tørrer håret ud. Jeg har tre her i dag, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Den første er fra Redken. Det er deres Blonde Idol Shampoo, og den her den er sulfatfri, men skummer stadig. Men den tør ikke håret ud på den der måde, som mange sulfatholdige shampooer gør. Jeg tænkte forresten, at jeg ville prøve noget nyt, og så link til alle produkterne nede i beskrivelsesboksen, fordi jeg får altid mange spørgsmål om, hvor man kan købe de forskellige hårplejeprodukter henne. Så jeg vil smide nogle links ned i beskrivelsesboksen til jer, så I simpelthen kan klikke ind på alle produkterne, hvis I har lyst til det. Men det her, det er en af mine favoritshampooer. Det er den, jeg bruger lige pt. Jeg kan godt lide skum og dejligt blød, og så vedligeholder den blonde hårfarve. Det her kan bruges af alle blondiner. En anden shampoo, jeg godt kan lide, er til krøller, og det er den her fra Lee Stafford. Den hedder Here Come the Curls Shampoo, og den dufter sindssygt godt. Det er en shampoo, som fremhæver krøllerne i håret rigtig, rigtig fint. Duften hænger ved længe, og jeg synes, det er en suveræn god shampoo til... Jeg mener, det er lidt billigere end nogle af de andre produkter, jeg bruger. Jeg tror meget på at investere i hårpleje. Jeg har prøvet så mange billige ting. Schwarzkopf, L'Oreal, og at sige som okay, måske lidt mere mellempris. Men jeg synes bare ikke rigtigt, at de billige produkter gør det samme for mig som et lidt dyre hårprodukter, så det er primært det, jeg bruger. En anden shampoo, jeg også er rigtig, rigtig glad for, er fra Redken, og det er fra deres Curvaceous linje. Jeg regner med at anmelde hele den her linje meget snart, og det er deres Cream Shampoo. Og den her kan jeg godt lide, når mit hår er exceptionelt tørt, fordi den skummer slet ikke. Det er bare en tyk, fed creme, som man renser håret med. Det føles egentlig ret sjovt, og jeg skulle lige vende mig til det i starten. Men jeg kan rigtig godt lide den. Jeg bruger den dog ikke hver dag. Jeg ved ikke helt, hvordan mit hår ville tage imod det, om det ville fedt til. Men en gang imellem, når mit hår føles rigtig tørt, så bruger jeg den her igen. Dufter den sindssygt godt, og det er også en shampoo, som fremhæver krøllerne. Jeg kan også rigtig, rigtig godt lide Aussie's Miracle Moist linje, hvis jeg skulle komme med et bud på en lidt billigere shampoo. De er super, super gode. Fint fugtgivende, dufter godt. Og kan anvendes af stort set alle hårtyper. Til balsam bruger jeg lige for tiden den her fra Redken, også deres Blonde Idol serie. Jeg er sådan lidt mærkelig. Jeg elsker, når min shampoo og balsam matcher sammen, så det er faktisk præcis de samme linjer, jeg kommer til at vise jer. Men jeg vil som sagt have link til alle produkter nede i beskrivelsesboksen, men jeg vil også link til min anmeldelse af Blonde Idol serien, hvis I har lyst til at vide mere om produkterne. Men den her balsam er sådan en, man selv mixer med fugtgivende balsam og så pigment, fordi det holder et blond hårfarve pæn, og det prøver jeg selvfølgelig så vidt muligt, fordi de kan godt trække lidt gult, når du får farvet dit hår. Så jeg vil helst have det lidt køligere, så jeg bruger en balsam med noget lilla pigment i, for ligesom at modvirke de gule farver, jeg kan få i håret. Hvis jeg bare skal bruge noget, som fugter mit hår rigtig, rigtig grundigt, og som også fremhæver krøllerne, så bruger jeg de her to igen matchende til shampooen. Lee Stafford Here Come the Curls Conditioner og Redken Curvaceous Conditioner. To rigtig fede balsamer, som krøller virkelig godt kan lide, suger det til sig, eller alt
altid min balsam sidde i cirka 3 minutter for at give den lov at virke. Og jeg synes, de her fungerer rigtig, rigtig godt, hvis du har krøllet hår, som har tendens til at frizze. Jeg vil sige, at du også godt vil kunne bruge dem, hvis du bare har bølger i håret, som du eventuelt gerne vil fremhæve, eller hvis du bare har problemer med krus generelt. Til dig, der sidder derude og har problemer med krus i håret, men ikke nødvendigvis krøller, så vil jeg anbefale sådan noget som Davines Love-linje. Jeg har også linket nede i beskrivelsesboksen. De er super geniale produkter, nogle af mine favorithårprodukter, jeg nogensinde har prøvet. De er virkelig, virkelig geniale, men de fremhæver ikke krøller. De modarbejder bare frizz og tilfører håret en hel masse fugt, så det er nok en lidt mere all-round-linje til jer, der ikke har krøller derude. Jeg vasker ikke mit hår hver dag, men hvis jeg er nødt til at vaske mit hår 2 dage i streg, så på anden dagen bruger jeg det her produkt fra Macadamia, og det er deres Flawless. Og det her, det er en rensende balsam, og den bruger jeg, fordi jeg helst ikke vil tørre mit hår unødigt ud, og det gør man altså, hvis du vasker det hver dag, fordi shampooen godt kan være lidt kras mod håret og fjerne de naturlige olier, som er i hovedbunden og som holder håret sundt. Så jeg bruger den her. Det er lidt faktisk samme princip med det der med at rense hud. Prøv at gøre det mildt og så lidt skummende som overhovedet muligt. Så den her bruger jeg, hvis jeg har vasket mit hår dagen forinden, været op og træne, har brug for at vaske mit hår igen, så vil jeg gå ind med sådan noget som den her. Jeg kan dog ikke bruge den som min eneste hårvask, fordi så fedter mit hår simpelthen til. Men den er genial som sådan en mellemhårvask ting. Okay, når jeg træder ud af badet, så går fugtgivning og styling i gang over. Jeg bruger ikke så mange stylingprodukter, men jeg bruger rigtig, rigtig mange plejeprodukter. Det første, jeg bruger, er en hård olie, og lige for tiden bruger jeg den her fra Alterna, og det er deres Candy Bamboo Oil Ultimate Frizz Control. Det er et meget mærkeligt navn. Det står sådan blandet på flasken her, men jeg tror, det er noget i den stil, den hedder. Jeg elsker den her olie. Det var faktisk den første hårolie, jeg nogensinde prøvede. Jeg er halvvejs igennem den, og jeg er 100 år om at bruge en hårolie op. Jeg tager bare en pipettefuld af den her, smør igennem håret, lader det lige trænge ind. Og jeg bruger en olie, fordi det simpelthen er det allermest fugtgivende, jeg overhovedet kan bruge på mit hår. Jeg elsker at bruge det i vådt hår, fordi det trænger rigtig, rigtig godt ind, rigtig langt ind i håret, og gør det blødt, lækkert, pænt at se på, og fugter det virkelig godt. Desuden så topper jeg den af, olien altså, med en spray balsam, og jeg bruger Redken's Blonde Idol BBB spray. Og det her, det fungerer rigtig godt til en detangler, altså sådan noget, som gør håret nemmere at ræge ud. Og jo nemmere dit hår at ræge ud, jo færre hår hiver du ud, og jo mere passer du på dit hår. Så den bruger jeg også til ligesom at forsegle fugten i mit hår og lægge de yderste hårskæl ned. Når jeg så har rebet mit hår igennem, så går jeg ind med en krøllecreme. Og krøllecreme er ufattelig vigtig, hvis du har krøller og gerne vil definere dem. Fordi ellers så ender du op med sådan noget mærkeligt pudelhunds frizz krus, og det har man ikke lyst til. Jeg har 2 som er mine favoritter her. Og den ene er fra Redken, det er deres Curvaceous Full Swirl krøllecreme. Og den anden er fra Davines, og det her den hedder More Inside Curl Building Serum. Den her skal man bruge så lidt af. Den er meget, meget let i konsistensen, men den fedter hurtigt dit hår til, så den skal du passe lidt på med. Den her er lidt federe i konsistensen, men til gengæld lidt mindre effektiv, så det kommer lidt an på, hvor forsigtig jeg føler for at være den dag. Jeg bruger den fra Redken lige pt, men skifter frem og tilbage, som det passer mig, fordi det her 2 super, super gode produkter, som virkelig modarbejder frizz og definerer krøllerne fint. Det er det eneste krølledefinerende produkt, jeg har i dag. Det er den her fra Redken, og som I kan se, så er mine krøller rigtig fint defineret. Der er ikke så meget frizz, de er samlet pænt, og det er sådan, jeg godt kan lide det. Men alligevel så er de ikke for pæne og for polerede. Det bryder mig ikke om. Jeg kan godt lide, når der er noget lidt volumen i og lidt liv i mine krøller. Det må ikke være for pænt, og det synes jeg er noget af de her produkter giver mig. Det sidste, jeg gør, inden jeg føntører mit hår, er at bruge en varmebeskyttelse, og min favorit er fra Davines. Det er deres Melu Thermal Protecting Shield, og jeg ved ikke, om den her udgået af produktion, det synes jeg, jeg har hørt rygte om, men den er genial. Jeg skal se, om jeg kan prøve at finde den alligevel, linken ned i beskrivelsesboksen. Alle de varmebeskyttende sprays, jeg har prøvet gennem mit liv, er virkelig noget, som fedter mit hår til, og som bare ikke gør ret meget for mig. Den her er helt letvægt, og jeg kan slet ikke mærke den på mit hår. Den tynger ikke mit hår ned, den fedter ikke mit hår til, gør ikke noget som helst. Den beskytter bare håret rigtig, rigtig fint. Man kan ikke engang lugte den i håret nærmest. Det er sådan en usynlig produkt, der bare udvirker mirakler i håret. Jeg bruger altid varmebeskyttelse, fordi jeg helst ikke vil have, at mit hår bliver svitset unødigt, hvis jeg kan undgå det. Så varmebeskyttelse er den must. Jeg glatter meget, meget sjældent mit hår, men jeg føntørrer det altid, fordi jeg godt kan lide den volumen, det giver, og fordi jeg ikke har tid til at vente på, at det lufttørrer. Så bruger jeg den her som min varmebeskyttelse, og den kan jeg varmt anbefale. Når jeg bruger en tør shampoo, hvilket jeg sjældent gør, så bruger jeg lige for tiden Lee Stafford's Original
dry shampoo, og den har samme skønne lugt som serien fra før, sådan rigtig sød, lækker, varm duft. Jeg ved ikke, om folk, nogen vil synes, den er for meget. Den er lidt sukkeragtig, men jeg kan altså godt lide den. Og den bruger jeg lige for tiden, den synes jeg fungerer rigtig godt. Jeg tror faktisk bedre, jeg kan lide den her end Batiste, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke helt, hvor prisforskellen er på de to, men jeg kan klart anbefale den her, hvis du er på udkig efter noget andet end Batiste. Hvis det af en eller anden grund ikke virkede for dig, eller hvis du bare godt kunne tænke dig at prøve noget andet, så synes jeg, at den her fungerer rigtig godt. Og man skal bruge meget, meget lidt. Jeg gør det, at jeg bare sprayer den over hele håret, lader det sidde et par minutter, og så masserer jeg det ind, for ligesom at lade det suge al olien op. Og nogle gange bruger jeg den også som et mere volumegivende eller teksturgivende produkt. Så altså både et stylingprodukt og en tør shampoo. Det er dog ikke så tit, jeg bruger tør shampoo, fordi jeg har ikke det store problem med fedtet hår. Okay, det sidste, jeg vil gennemgå, er hårmasker, og jeg bruger hårmasker hele tiden. Jeg elsker det. Jeg elsker at bruge hårkur, fordi det er så, så vigtigt. Hvis der er én ting, du ikke må gå ned på, så er det hårkur og hårolie, efter min mening. Det er nemlig med til at give håret et ekstremt fugtboost. Jeg kan virkelig se forskel, når jeg gør en ekstra indsats for at huske at bruge hårkur. Jeg har to af mine favoritter her. Det her er mine ultimative favoritter. Jeg kan ikke helt bestemme, hvilken en jeg bedst kan lide, fordi de har hver deres styrke. Det ene er Redken's Curvaceous Curl Dive. Jeg har en hel anmeldelse af den på min blog, som jeg vil linke ned i beskrivelsesboksen. Det her det er til dig, som har krøller og har brug for ekstremt meget fugt og en masse definition. Konsistensen er tyk som smør, duften er fantastisk, og den er forholdsvis hurtigt virkende. Og den efterlader dit hår så lækkert, blødt, glansfuldt og fuldstændig blottet for frizz. Det andet er fra Davines, og det er deres Nourishing Hair Building Pack. Og den her behøver du altså ikke have krøllet hår for at bruge, den kan alle bruge. Det her er et super intenst fugtboost, hvis virkning varer cirka en uge på mig. Den skal dog sidde i lidt længere. Den skal sidde i 15 minutter, hvorimod Redken skal sidde i 7 minutter. Så det kommer lidt an på, hvor meget tid jeg har, men jeg elsker den her. Den har en masse forskellige proteiner i. Jeg vil sige, at ingredienserne i den her er bedre, end de er i Redken's. Den har forskellige proteiner, som har opbyggende effekt på håret, forskellige aminosyre. Jeg har også en helt anmeldelse af den på min blog, hvor jeg går i dybden og nørder ingredienserne rigtig, rigtig meget. Men det er to fantastiske hårkurer, og hvis jeg må komme med et råd, hvis du ikke rigtig har lyst til at investere så meget i din hårplejerutine, så invester i det mindste i en god hårkur og en god hårolie, så må shampoo og balsam osv. stå en lille smule tilbage. Men for mig så er det super, super vigtigt altid at have en hårkur og en hårolie med gode og nærende ingredienser i. Det er simpelthen et must for mig, så det vil nok være min anbefaling, når det kommer til at sammensætte din hårplejerutine. Jeg har selvfølgelig også en hel del andre hårplejeprodukter, men dem bruger jeg sjældent. Sådan noget som en krøllemus eller teksturgivende sprays, saltvandsprays osv. Det er ikke rigtig noget, jeg vil gennemgå her i videoen, fordi jeg bruger det meget sjældent. Jeg bruger det måske en gang om måneden. Jeg glatter sjældent mit hår, og jeg bruger sjældent shine sprays og stylingprodukter. Men det her det er sådan noget, jeg bruger på en daglig basis. Så jeg håber, at I fandt jer inspiration til måske at prøve nogle nye hårprodukter. Tusind tak, fordi I så med. Stay beautiful. Hej!